Tre aftener om ugen arbejder Hassan Naji og Rani Nona i en af Klokkegårdens fritidsklubber. Det bedste arbejde er, at han er en god chef, og man er meget aktiv. Jeg kan ikke lige sige en arbejde, hvor man bare sidder nede på en stol og bare kører rutinen gennem og sådan noget. Jeg kan godt lide, at lave fysiske ting. Det er meget godt. De unge hjælper pædagogerne med at løfte de daglige opgaver. Og det er alt fra madlavning til at løse konflikter mellem ungerne. Hvis de har siddet i en computerrum og var op og skændes, så sender jeg dem ud, ikke? Ud fra computerrummet i 10 minutter og snakker med dem. Og siger, jamen, det er en lærerstreg, ikke? Projektet Nu Det Nok er startet for 3 måneder siden i Københavns Nordvestkvarter. Da jeg ansatte ungerne herinde, så har jeg jo, jeg havde ikke noget økonomi til at gøre det, men jeg tænkte, at jeg gør det, fordi det er en nødvendighed. Jeg kan se, det er bekymrende, at når de unge hænger rundt omkring, hvor vi starter projekter og søgte så nogle penge i Bispebjerg Lokal ude, hvor det jo så lykkes os at få en støtte på 50.000 kroner. Både Rani Nona og Hassan Naji er glade for at have et arbejde i deres fritid, selvom det tager tid væk fra vennerne. Når jeg var sammen med venner, så hang vi kun ud. Der gik vi rundt og kædede os. Men nu når jeg har et arbejde, så er der hele tiden noget at lave, ikke? Så skal man hele tiden tænke på arbejde. Københavns Nordvestkvarter har et ry for at være et hårdt kvarter, hvor rødderne render rundt og laver ballade. Og det er drengene trætte af. Vi kan man sige en ballade med. Vi kan godt kalde mig en... Vi kan bare sige, at vi har haft kædet mig meget. Vi kan godt kalde det. Vi kan kalde ungen herude for ballade med. For at kede sig er ikke det samme som at lave ballade. Ballade, det er, hvis politiet kommer, og du laver nogle forkerte ting. Det kan man kalde ballade. Men ballade, det er ikke, hvis du går rundt og keder dig ude på gaden, ikke? Hvis du bare går rundt. Arbejdet i klubben er ikke bare en leg. De unge får ansvar og bliver behandlet på lige fod med de andre ansatte i klubben. Det vil sige, at vi stiller de samme krav, som vi stiller til de øvrige personale. Fordi det her, det er jo en træningssted. At det vil sige, at man bliver trænet op, hvordan er det at være på en arbejdsplads. Og det krav, vi stiller til dem, det er, at man møder til tiden. Og når man er på arbejde, så skal man ikke bare tro, at man går i klub, fordi det er et stykke arbejde. Allerede nu har arbejdet i klubben gjort indtryk på Rani Nona og Hassan Naji, og har sat gang i fremtidsdrømmene. Hvis der er både det her, så har jeg tænkt mig at være pædagog. Det er meget fedt, sådan. Det er fedt arbejde, synes jeg. Fremtiden er endnu uvist for projektet Nu Det Nok. Men erfaringer indtil videre har været gode. Så gode, at Rani Nona lige er blevet fastansat i fritidsklubben. Ayan Demir håber på, at succesen fortsætter, og at han om nogle måneder kan ansætte et nyt hold af unge drenge.